Så, klokken 14:45. Jeg har ikke fået uploadet nu. Så vil jeg lige lave en ekstra. Jeg blev heller ikke færdig med det der. Så jeg er træt og varm og sådan. Jeg har høfeber. Så har jeg også været badet. Så jeg gider ikke lave mere i dag. Nu er jeg for stresset det her. Jeg tager min husleje i går. Altså i den virkelige verden her. Min rigtige husleje til min lejlighed er betalt i går. Og afdrag gæld og sådan ting. Jeg har lige betalt i spillet, og også lige betalt nu. Så vi tager nogle flere franske kartofler. Så jeg gider ikke en masse i dag, fordi jeg får stress af det her, fordi jeg skal også have lov til bare at lægge nogle timer, bare slå det. Ja, det har lavet meget, det har taget meget af min tid til sidste uge, det der on-swamp airline sim. Altså den der server, den lukker aldrig. Det er sådan en evighedsserver. Du kan spille det der 10 år. Jeg kan have den der Ganges Airway, skal jeg have den næste 10 år. Men selvfølgelig ikke, hvis jeg har det der mærkelige El Sky der, som får ødelagt mit flyselskab på et andet tidspunkt. Han kommer jo også til at tjene mange penge, jo. Så han kan jo også ligesom mig lige sådan nogle bedre fly. Men da de der slots i Delhi bliver lukket ned stille rundt nu, så er det kun en masse, fordi om et par måneder, så kan du ikke bare oprette 20 nye flyplan. Det kan du godt, men så skal du bruge 200 timer kun. Måske skal du sidde og en afgang efter en anden og vælge et minut. Så jeg er også ved at lave noget helt andet. Jeg er ved at læse om rigtige fly. Så jeg har høfeber også. Min næse klør. Min næse øjne klør. En lys også. Jeg har det ikke dårligt. Jeg har bare så meget, der kilder mig op i næsen med en fjer hele tiden. Så der er så betalt nu. Så jeg har kun 1 million. Jeg skal bruge 6 millioner om ugen. Så der kan sagtens bare stå og lave det langsigtede strategispil. Jeg skal også tænke på, hvordan jeg kan sikre mig i fremtiden. Hvordan jeg kan sikre, det er som mit indrigs. Så jeg skal bruge 6 millioner om ugen. Det vil sige, når jeg har 6 millioner her, så har jeg kun til en uge. Og hvis der er mange af mine fly, der begynder at stå og lave underskud, så går det altså hurtigt. Så om jeg lavede så kæmpe overskud, 6,5 millioner. Jeg er ikke sikker, at jeg har det næste uge. Man kan se på statistik. Fløjet 48 forskellige lufthavner fløjet til. 1000 flyvninger. Det er sådan set aften på søvn. Det er 20 over 6 på søvn.
Så sådan tidlig aften på serveren, skal bare der sådan de sidste flyvninger, så ender nok på lidt over 1,5 million i dag, så har jeg 1,5 million. Så må jeg bare stå der, må lige finde ud af, hvad jeg skal gøre, må lige tænke over, hvad jeg skal gøre. Så er der, jeg trænger lige til at blive lækker at sætte det der supermarkedssimulator. Jeg gerne vil se færdigt, så bare putte det her på.